fantastisk at være sammen med dig i Tivoli her. Altså. Du skal starte forfra. Jeg fik ikke det hej med. Nå. Hvordan bliver vejret i morgen? De har lovet 23-24 grader. Og det bliver super godt. Er det plus eller minus grader? Ja, plus grader, ikke? Så. Okay. Så det bliver dejligt. Og så skal vi måske snart en tur på stranden og nyde nogle gode damer. Det skal du ikke sige i vejrudsigten. Hej Bjørn. Og det er bare fedt at være i Tivoli med dig, mand. Jeg elsker dig rigtig meget, Bjørn. Så det skal vi gentage noget mere. Og vi savner Per. Prøv at se. Din skid, den fik flammerne til at stige. Ja, rigtigt. Ja. Dejligt. Det er klart, gassen. Ja. Gassen fra dine røv, den rører direkte over i flammerne. Og Bjørn, please. Optager dig. Hej, hvordan er det bare Tivoli sammen med mig? Det er røvsygt. Jeg har aldrig prøvet noget så kedeligt før. Er det rigtigt? Ja. Hvad er det deroppe på scenen der? Det er et røvsygt bane. Og kæft, du er kedelig, mand. Det er da ikke kedeligt. Det er da de andre, der er kedelige. Og du giver den bare gas? Ja, det gør jeg. Det kan du da se. Ja, det kan jeg se. Det kan man godt se. Så. Super godt, Bjørn. Så, men skal vi bare fortsætte med at hygge os lidt i aften, Bjørn? Ja. Jeg synes, vi har det. Næste igen.